Hej, jeg hedder Camilla. Jeg hedder Michael. Jeg er 11 år. Jeg er 29. Jeg var i 4. B. Jeg er hjemmegående husmor. Du er ikke en dame! Jamen det er jeg da. Nej, Hvor ved du fra, om jeg er en dame eller hvad? fordi du er min onkel. Jeg er onkel Inde. Det er min grimme, dumme onkel, og han er julebenet. Det kan jeg da ikke gøre for. Og du er så min niece. Niece. Det kan du godt regne ud, og det hedder niese, ikke niese, som du siger. Jeg er fuld. Nå. Du drikker ikke. Nå, okay. Ej, jeg tror det. Kan du lade være med det, din grimme yankee hundelort? Du kan bare være en turbine. Min hals. Du er så fin. Du fatter ikke, hvad mode er. Nu sidder den forkert side igen. Nå, se den hat, han er på. Det er min lillebrors. Han er 6 år gammel. Se, når man tager hans briller af, så ligner han har mascara på. Og I må gerne grine rigtig meget af ham. Tag dine grimme briller på, ikke alt din grimme yankee hundelort. Nå. Jeg har ikke nogen hundelort. Du sidder og femser. Nej. Din femse. Hvor er din fems?